Thomas Enevoldsen med hjørnespark. Det bliver forlænget, det er farligt, det der er mål! 1-0 til OB. Kenneth Emil. Så lad os prøve at se. Bliver forlænget af Helenius. Kenneth Emil Petersen dukker op. Og ingen ved bagerste stolpe. Det er jeg ellers tilhænger af, at målmanden har en... Jeg synes, der bliver scoret så mange forholdsvis nemme mål ved bagerste stolpe på det her hjørnespark. Det bliver Hans Erik Andersen! Oj, den blege klapperslange her var tæt på at sætte tænderne i der. Han huggede i hvert fald til. Fremragende sparket. Ja, sparker i målmands side, men det er så hårdt. Men altså, hjørnespark, det har de sandt for dyden ikke været farlige på. Fælder. Nikolaj Larsen får ikke fat, og presser de. Og det er afslutningen der! Så er de farlige. De slår til, og det er Pusic. Fremragende. Sæt ind. Nikolaj Larsen får ikke bolden langt nok væk fra sit mål. Fremragende mål af Pusic, der altså bare vil være dygtig her på Nordjysk Arena. Det er altså rigtig fint lavet. Det er en rigtig striker, det der. Ser lige sit snit. Ser lige 2 kvadratmeter. Og udnytter det skånselsløst. Storslået smækket ind af herren her. Pusic